Kom ind for. Jeg har set en krak. Stressfuld. Du bliver ved med at filme mig. Så rigtig godt mod den nye nummer 26 i FC København, Jonas Okor. Hej, Jonas. Velkommen til. Mange tak. Dreng Jonas Okor er blevet præsenteret her over ved siden af i fanshoppen. Hvordan var det? Det var super fedt. Vi havde set det inde på Facebook kvarter før det blev offentliggjort, så spændte vi bare på cykler ud ned for at se det. Og så var det ham. Det var bare fantastisk. Hvordan var det at se ham, da han kom gående ind her, mens alle folk klappede? Det var rigtig fedt. Vi var sådan lidt spændt på, om det var ham, fordi vi havde også tænkt over det, fordi at der var meget snak om det, og man har læst det mange steder, og så blev vi bare glade. Hvorfor synes du, at det var noget, du skulle ind og se? Det er faktisk lidt sjovt, fordi jeg læste det her til morges på Ekstra Bladet, men jeg troede ikke på, at det ville ske. Men så jeg sådan en My Story på Snapchat, så FCK, der ville præsentere en ny spiller kl. 4. Og så var jeg 100% på, det var ham, så det var jeg ret sikker på, at jeg skulle ned og se en ny mand i truppen. Jeg så det på Instagram for ikke så lang tid siden, og jeg havde lige en timefri, så jeg tænkte, hvorfor ikke? Jeg vidste faktisk ikke, at det var OK, da jeg så Instagram-opslaget. Så jeg er glad lidt overrasket. Hvordan er det at være landet i København igen? Jamen, det er rigtig dejligt. Det er noget, jeg har set frem til og glædet mig til rigtig meget. Så jeg er rigtig glad for at være her og glæder mig til at komme ud på banen og vise, hvad jeg kan. Du kender rigtig mange af drengene på holdet i forvejen. I har spillet sammen. Du er fra B93, du er lige over fra den anden side af vejen i virkeligheden. Og kender mange af dem på holdet i forvejen. Hvilken betydning har det? Jamen altså, det gør det jo meget nemmere at falde til og meget nemmere at komme ind på holdet. Hvad synes du om ham som spiller? Han er super god. Forholdsvis hurtig. Rigtig stærk fysik. Jeg har set ham både i Premier League og for FC Nordsjælland. Og der har han bare gjort det rigtig godt. Hvad bliver det fedeste ved at se ham trække en hvide trøje over hovedet med nummer 26 på ryggen? Det bliver nok at bare gerne se ham spille, fordi han har bare god teknik og hurtig og bare stærk. Han kan alt. Hvad glæder du til mest ved at se ham i trøjene med nummer 26 på ryggen her? Hans fysik. 100%, at han kommer til at dominere forsvaret med hans fysik. Jamen, jeg synes, det giver god mening. Der bliver helt klart udfyldt et hul, især hvis Sanka er på vippen til at forsvinde næste år. Så jeg synes, det giver god mening. Jeg tror, han bliver en gevinst. Og dødstegn. Hej, tillykke med det nye børn, Christian Maria. Faktisk jeg rest og kore. Hej. Det var så lidt. Må? Jeg var trænet sin håndskrift. Nå, skrivekrampe mere, tror jeg. Joris, hvad siger du til modtagelsen indtil videre? Jamen, den har været rigtig lækker. Jeg er overrasket, at der er kommet så mange. Så det var rigtig dejligt og rigtig fed oplevelse. Så jeg glæder mig bare til at komme ud og præstere foran alle de her dejlige mennesker, som der kommer også. Ja. Et par bekendte, du er dine venner måske fra Nørrebro, der er kommet på besøg? Ja, det er der også lidt af. så det er sgu rart, at venner og familie kommer forbi og støtter mig her. Det er jeg glad for. Hvordan bliver det at levere tilbage på banen snart så? Det bliver rigtig godt. Det er det, jeg glæder mig allermest til, så jeg ser frem til det. Giv ham lige en hånd mere. Og hvilket signal er det klubben sender, synes du, med først at hente Bøjlesen og så Okor inden for få dage? Det er fedt signal, altså. For forstærker defensiven. Især hvis vi måske skal sælge Ludo og en anden forsvarsspiller næste år. Skal du have en autograf? Ja. Hvordan er det at være FCK-fan i de her dage? Vi har lige kvalificeret til Champions League og så lige signet to nye spillere. Det er rigtig fedt. Jeg har været inde og se deres sidste tre kampe, og de har vundet dem alle. Det er bare rigtig fedt. Og hvordan synes du det at være fan i øjeblikket? Det er super sjovt, især når de bare henter alle de der spillere der. Når man tror, at de er færdige, så henter de bare mere og mere. Hvem skal være den næste, vi skal hente så? Bender. Lord.